lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. Klokken 9:25, og det betyder, at der er 5 minutter til, at vi skal i gang med tredje og sidste dag her ved OL-kvalifikationsstævnet her i Vejle. Vi har haft to spændende dage. Lad os håbe, der venter en god dag forude. Vi har altså 4 svømmere, der har svømmet under kravtiderne til de europæiske langbanemesterskaber. Det er Emilie Bækman på 50 og 100 fly, Julie Kæb Jensen på 50 fri, Helena Rosendahl Bak på 1500 fri, og så fik vi altså i går Anton Ørskov Ibsen under på 400 medley. EM Langbane blev afviklet i Budapest fra den 17. til den 23. maj. Og så har vi jo selvfølgelig det sportslige højdepunkt i OL, som er blevet skubbet fra sidste år, blev afviklet i Tokyo fra den 23. juli til den 8. august. Det betyder også, at den endelige trup til EM først bliver offentliggjort på sidste dagen ved Danish Open. Det er den 21. april. Og så har vi altså en endelig udtalelsesdato for OL. Det bliver sidste dagen ved EM i langbane, og det er den 23. maj. Så svømmerne har altså lidt flere stævner, de kan opnå kvalifikation ved sommerens forårs- og sommerens mesterskaber. Her til formiddag, der skal vi se følgende løb. Vi skal se 100 bryst, vi har 100 fri, 100 ryg, 200 fly og 200 meter individuel medley. Myself.
Til at styre slagets gang i bassinet, der har vi altså overdommer Jens Christian Iversen og starter Per Kirkegaard. Og så skal der naturligvis lyde en stor tak til alle officials, der er her helt frivillig basis. Tak for jer, at vi kan få afviklet stævnet i denne weekend. Vi skal til at gøre klar til formiddagens første løb. Det er løb nummer 23. Det er 100 meter brystsvømning for damer. Vi har et enkelt heat. Og på bane nummer 3, der har vi fra Gentofte, Clara Rybak Andersen. På bane nummer 4, fra MK31, Josefine B. Pedersen. På bane nummer 5, fra Birkerød, Thea Blomsterberg. Og på bane nummer 6, fra Hovedstaden, Anna Wermuth. Så fik vi pigerne afsted her på dagens første løb. Hurtigste tid af pigerne på langbane, det er altså Thea Blomsterberg, har en PR på 1.08.61. Det er også det samme som hendes danske juniorrekord her på distancen. Så har vi altså en personlig rekord til Josefine Pedersen, 1.08.74. Og Anna er altså med 1.08.93. Så har vi altså Clara, der tidligere har svømmet 1.10.78 på langbane. Det er altså Josefine, der vender først 32.61. Anna vinder i 32.77. Så har vi altså en split-tid på Thea på 33.32 og Clara 34.01. Kravtiden til EM lyder på 1.08.08, og så har vi altså en OL-kravtid, der lyder på 1.07.07. Så pigerne skal altså svømme PR for at komme med til EM, og det er altså tæt her, hvor de går på de sidste meter. Thea Blomsterberg kommer godt her til sidst. Det ser ud til, at hun rykker til sidst. Det bliver Thea Blomsterberg 1.09.83. Så har vi Josefine 1.10.02. Anna Wermuth 1.10.12. Og Clara Rybak 1.10.90. Vi skal gøre klar til løb nummer 24. Det er 100 meter brystsvømning for herrer. Vi har et enkelt heat med en enkelt svømmer til start. På bane nummer 4, fra Farm, Philip Greve. Så fik vi sendt Philip godt afsted. Philips PR på distancen lyder altså på 1.02.03, sat tilbage i 2017, og dengang der var det altså dansk rekord. I dag der lyder den danske rekord på 59.17 og indehaves af Tobias Bjerg, så der er altså sket en forbedring på den her distance på 3 sekunder over de seneste 4 år. Philip er udtaget til brutotruppen frem mod OL 2024 netop på den her distance. Philip vinder jo 28.44. Og altså hurtigere end den split-tid, da han satte sin personlige rekord, der var Philip ude i 28.71, så kan han holde hjem, så ser det ud til, at vi får en ny personlig rekord til Philip.
heatet her har vi altså Signe Bro på bane nummer 4 og er udtaget til brutotruppen frem mod OL i Tokyo netop på distancen her. Har altså tidligere svømmet under OL-kravet. Hendes PR lyder på 53.86. Lad os se, om Signe kan gøre det igen i dag. Kravet til EM lyder altså på 55.20 og OL-kravtiden er 54.38. Det er også Signe, der vender først. 26.21 og en smule langsommere, end da hun har sat sin egen personlige rekord. Der var hun ude i 26.14, men altså kun 700 dele langsommere end den, så det kunne tegne rigtig, rigtig godt til, at vi måske får den første svømmer under OL-kravtiden, hvis Signe holder hjem. Hun er i hvert fald langt foran i heatet her. Kravtiden til OL er altså 54.38. Lad os se, om Signe kan komme under. Det bliver lige over 54.71, men under kravtiden til EM Langbane, så har vi en tid til Elisabeth 57.39 og Caroline Eriksen 58.01. Og jeg får at vide, at løbet er godkendt. Så altså endnu en svømmer under kravtiden til EM på Langbane. Og meget tæt på kravtiden frem mod OL. Lad os se, om Signe har mere at skyde med i aftenens finale. Så blev vi færdige med første blok her ved de indledende løb. Og det betyder, at vi holder pause, og vi genoptager stævnet, når klokken er 10.25. Vi genoptager stævnet, når klokken er 10.25.
en catsuit and bendy eyes. Everybody you staring wouldn't believe that this girl was mine. I should have known I wasn't wrong when I left her for a life it did, but they say you never miss the water until it's gone. Yeah, guess I feel too.
Hosianna er Venusalem. Fem fine frøkner skal aldrig dra hjem. Lyden af noe som slipper os fri. Vi har ikke penger, men vi eier alting. Og vi trænger ikke verden, for meg er det ikke verden. Vi trænger ikke verden, for meg er det ikke verden. Lyden af noe som slipper os fri. Vi har ikke penger, men vi eier alting. Denne sangen var fedt, så vi satte den på ny. Klubb i døven, mine damer og søsteren inn. Kanskje vi litt ufyselige, men hva gjør det når det ikke lenger deg? Fem dine frøkner, trett på en rad, danser alene, men vi gjør det i lag. Du får meg til å kjøre meg opp, det ingenting som kan kjøre meg. Follow me, 'cause she's my lovely, lovely lady. Ooh.
girl now, yeah. I love when you dancing for me. Hey, girl now, yeah. See you waiting for a friend, waiting for your friend to come. Hear me now, yeah. Ready to take a walk, ready to take a walk with me. Girl, come, yeah. Cause I wanna be your boyfriend. Hear me now, yeah. If you wanna be mine, I treat you like a princess. She's so pretty, pretty, pretty. Hey, she follow me. She's my lovely, lovely lady. Ooh, she follow me. And one day she'll carry my baby. Hey, she follow me. Cause she's my lovely, lovely lady. Ooh, she follow my lady. Homegrown alligator, see you later. Gotta hit the road, gotta hit the road. The sun ain't changing the atmosphere. Architecture unfamiliar, I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be.
I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. South of the equator, navigator, gotta hit the road, gotta hit the road. Deep sea diving round the clock, bikini bottoms, lager tops. I could get used to this. Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone. We got two in the front, two in the back, sailing along, and we don't look back. Come on, man, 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 man. Time flies by in the yellow. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding shotgun underneath the hot sun, feeling like someone. I'll be riding.
the views high. Ain't nobody thinking about what you got. Everything's eyes. Wanna dip, get a new spot. Yeah, yeah. Don't worry, don't worry. Night never ends, no hurry, no hurry. Shorty look thick, so the lines get blurry. And the nights in your palms, or we might get dirty. DJ, let the beat play. Make a heat wave when you replay this. Tonight we gon' party like it's heat day. Young and free, saying it's the one on my CK shit. The moon is the light, the sky is the ceiling. Low is the bass and the high is the feeling. The world is a club, all in, cause we can. This one for the books, don't worry about a thing. Ooh, we can roll the night. Missionaries in a foreign field. For some reason
your lifeline is burning holes. Recover the damage, bring it all home. Så er der 2 minutter til, vi genoptager stævnet, og i denne blok, der skal vi se 100 meter fri for herrer og 100 meter ryg for damer. Og vi skal så småt til at gøre klar til løb nummer 26. Det er 100 meter frisvømning for herrer. Vi har 3 heat. Og i første heat, der har vi på bane nummer 3 fra Esbjerg, Lasse Dahl. På bane nummer 4 fra Helsingør, Rasmus Nikkelsen. Og på bane nummer 5 fra Kvikkastrup, Markus Højer Svendsen. Vi har på bane 4 Rasmus Nikkelsen, som i fredag satte en dansk juniorrekord på 50 meter fly. Rasmus' PR her på 100 fri langbane lyder på 50-22. Her ved de første 50 meter, der er det altså på bane nummer 5. Markus fra Kvik, der vender først. 25-04, så har vi Rasmus ude i 25-29 og Lasse 26-50. Kravtiden til EM på distancen her lyder 49-30, og så har vi altså en OL-kravtid på 48-57. Og det er altså her bane 4 og 5. Det er Rasmus og Markus, der er trukket fra. Det er tæt mellem de to. Jeg tror måske, Markus har lidt tilbage til sidst. Det bliver Markus Krøyer, 51-85. Tiden til Rasmus, 51-91. Og så har vi en tid til Lasse, 55-92. Vi skal til at gøre klar til heat nummer 2. På bane nummer 3 fra AGF, Christian Frederiksen. På bane nummer 4 fra Gladsaxe, Frederik Riegel Lenz. Og på bane nummer 5 fra Vejle, Malte Lindeblad. Du ved det.
Så har vi andet heat i vandet. Frederik på bane nummer 4 var altså den af vores herresvømmere, der i fredags på 50 meter fri svømmede den hurtigste tid. Der svømmede han 23-21. Hurtigste PR i heatet her på langbane, det er altså Malte på bane 5. 50-84 er Malte svømmet på 100 fri langbane. Her ved de første 50 meter, der ser det altså også ud til, det er tæt mellem Frederik og Malte. Frederik vender i 24-61, og så har vi Malte ude i 24-68. Vendetiden til Christian lyder på 25-43. Frederiks PR her på langbane lyder på 51-65, og så har vi altså en PR-tid til Christian på 52-43. Det ser altså ud til, at Frederik har flest kræfter på hjemturen, kommer til at være klart hurtigst i en 50-41. Flot PR til Frederik. Tiden til Malte 52-03. Så har vi en tid til Christian på 52-51. Vægtløs, svæver over gulvet, kun i skæret knæklys. Ærlig, hvis du flad, kan du let strys. Man er ikke varm, man kan ikke frys. Lige del pump og tramp, det må være det ying og det yang. Fra den første til den sidste sang, danser som en insta boomerang. Der hvor jeg står, direkte flow. Champagne tår, baby give me some more. Råber, jeg har ikke brug for en læge på bord. Ikke på vilkår, ikke så længe det stadig går. Bunds, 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 bunds. Og det går bunds, bunds. Vi skal til at gøre klar til heat nummer 3. På bane nummer 3 fra Holstebro, Rasmus Nørfjern. På bane nummer 4 fra Hørsholm, Mathias Sander Rysgaard. Og på bane nummer 5 fra Farum, Kevin Bitt Christensen. Så fik vi tredje og sidste heat her på 100 fri sat i gang. Vi har altså Mathias Sander Rysgaard på bane nummer 4. Hans personlige rekord lyder på 49-30. Og det er altså også identisk med, hvad kravtiden lyder til EM på langbane. Den er også 49-30. Kravtid til OL 48-57. Noget hurtigere, og det betyder altså, at man skal ned og sætte dansk rekord for at komme med til OL på den her distance. Og det er altså også Mathias, der vender først 23-93. Da han satte sin personlige rekord, var han ude i 23-76, så altså lige 0,2 langsommere end den splittid. Lad os se, om han kan holde hjem og lave en god tid her til formiddag. Kravtiden til EM er altså 49-30. Også Kevin Witt kommer stærkt her til sidst. Det bliver en tid til Mathias, 50-44, så har vi Kevin Witt, 50-54, og så har vi en tid til Rasmus Nørfand, 53-33. Så skal vi til at gøre klar til løb nummer 27. Det er 100 meter rygsvømning for damer. Vi har to heat, og i første heat der har vi på bane 3 fra Kvik Kastrup, Signe Hill Jonsen. På bane nummer 4 fra GTI Ishøj, Julie Krøyer Svendsen. Og på bane nummer 5 fra Kvik Kastrup, Sara Sylvest. Så fik vi første heat godt afsted, og vi har altså Julie Krøyer Svendsen på bane 4, var fra Ryne svømmende på 50 meter ryg i går, svømmede 28-90 på de
50 meter. Julies personlige rekord her på 100 meter ryg lyder på 1.04.16. Så har vi altså en personlig rekord til Sara Sylvest på bane 5, 1.03.02. Og her hvor pigerne går mod de første 50 meter, er det altså også Julie, der vender først, 29.77. Og så har vi en splittid til Sara på 30.98. Vendetiden til Sinhild er 31.49. Kravtiden til EM på distancen her lyder på 1.01.15. Så har vi en OL-kravtid, der lyder på 1.00.25. Men ingen tvivl om, at Julia har lagt sig klart i front, her hvor de går mod de sidste 5 meter. Ser ud til at blive en flot sluttid til Julia. 1.02.78 lyder tiden til Julia. Kæmpe PR til hende. Tiden til Sara 1.03.57. Og så har vi en tid til Sinhild på 1.04.47. Og vi skal til at gøre klar til heat nummer 2. På bane nummer 3 fra Allerød, Julie Stampe. På bane nummer 4 fra Herlev, Victoria Bjerre. På bane nummer 5 fra Thisted, Karoline Sørensen. Og på bane nummer 6 fra Hovedstaden, Ella Kåre Stenholdt. Så fik vi pigerne afsted her i heat nummer 2 på 100 meter ryg. Hurtigste personlige rekord, det er altså på bane 4. Victoria har svømmet 1.01.69. Kravtiden til EM lyder altså på 1.01.15. Da Victoria svømmede sin personlige rekord, var hun ude i 30.02. Det er altså den vendetid, vi skal holde øje med i forhold til Victorias personlige rekord. Karoline Sørensen er godt svømmende ved det her stævne, har tidligere svømmet 1.02.75 på distancen. Vi har altså Victoria ude i hurtigste vendetid, 30.24, og så har vi Karoline ude i 30.37. Julie vender i 31.56, og så har vi altså Ella ude i 31.81. Det er altså Victoria og Karoline, der trækker fra, det ser altså ud til, at Karoline på bane 5 har flest kræfter på hjemturen, trækker altså fra Victoria nu, kommer til at sætte en god tid. Karolines PR 1.02.75, 1.02.79 lyder tiden til Karoline, Victoria 1.04.82, så har vi en tid til Ella på 1.05.63 og Julia Stampe 1.05.76. Og jeg får at vide, at løbet er godkendt, og det betyder, at vi gør klar til sidste pause her i formiddag. Vi genoptager stævnet, når klokken er 11.20. Vi genoptager stævnet, når klokken er 11.20.
you want only, but I'm not your woman. When my lips
When I'm underneath the bright lights, when I'm trying to have a good time, cause I'm good now, you ain't mine, nah, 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 nah. Don't call me up when you're looking at my photos, getting hot, losing control. You want me more, now I let go, nah, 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 nah. I'm over you. Don't call me up, I'm going out tonight. Feeling good now you're out of my life. Don't wanna talk about us, gotta leave it behind. One drink and you're out of my mind. Nah, nah, take it up. Baby, I'm on the high and you're alone, going out of your mind. But I'm here up in the club and I don't wanna talk. So don't call me up, cause I'm here looking fine, babe. And I got eyes looking my way, and everybody's on my vibe, babe. Nah, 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 nah. Don't call me up. My friend said you were a bad man. I should've listened to the back then. And now you're trying to hit me up again. Nah, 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 nah. I'm over you and I don't need your lies no more. Cause the truth is without you, boy, I'm stronger. And I know you said that I'd change with a cold heart, but it was your game that left scars. Ooh, I'm over you. Don't call me up. Cause you're
I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie yet. Wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, say shall we dance? Hell yeah. You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in anyway? 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel that maybe I am somebody. Party we don't wanna be at, trying to talk but we can't hear ourselves. Speechless, I'd rather kiss a mic back. But all these people all around are crippled with anxiety. But I'm told it's where we're supposed to be. You know what? It's kinda crazy 'cause I really don't mind. Can you make it better like that? Don't think we fit in at this party. Everyone's got so much to say. Oh yeah. I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Ooh, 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 ooh. Oh yeah, yeah, yeah. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. Like you're the only one here. I don't like nobody but you, baby. I don't care. I don't like nobody but you. I hate everyone here. I don't like nobody but you, baby. Yeah. 'Cause I don't care, don't care when I'm with my baby. Yeah. Oh, yeah. All the bad things disappear. Disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. Baby. Some of that, loving on your booty pop when they.
worldwide. All around the world. Yeah, yeah. Now, we're international. So international. International. So international. You can't catch me, boy. Can't catch me, boy. I'm overseas at about 100 G for show. Don't test me, boy. Don't test me, boy. Cause I rap with the best for show. 305 to the death of me. Cremate my body, let the ocean have what's left of me. But for now, forget about that. Blow the whistle, baby, you the referee. You put it down. In the places on the globe I ain't know existed. In Romania, she pulled me to the side and told me, "Pit, you can have me and my sister." In Lebanon, yeah, the women the bomb. And in Greece, you guessed it, the women they sweet. Been all around the world, but I ain't gon' lie, there's nothing like my name is heat. You got it down. Talking credit cards, if you know what I mean. Here in Cuba, la cosa está dura, but the women get down, if you know what I mean. Here in Colombia, the women got everything done, but they're some of the most beautiful women I've ever seen. In Brazil, they freaky with big old booties and they thongs, blue, yellow, and green. In L.A., tengo la mexicana. In New York, tengo la boricua. Besito para todas las mujeres en Venezuela. Y en Miami, tengo cualquier. Loosen up your body, baby, come on.
en kassagram på hovedet og dig. Jeg er en keylogger, you know I'm on that shaky. Ikke, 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 ikke. Don't do it much, but when I do, I'm gone. Don't take it all off, keep it heels and thong. Hi, mommy, that turns me on. Now just listen to the song and listen to the body till it come undone. Listen to the body, baby, come undone. Listen to the body till it come undone. Listen to the body, baby, come undone. I wanna, let's go to the crib. And if you want, you can bring your friends. Come on, mommy, you know what it is. Come on, baby, you know what it is. I wanna, let's go to the crib. And if you want, you can bring your friends. And we can fun. Der er 2 minutter til, vi genoptager stævnet. I det her stævneafsnit, der skal vi se 100 meter rygsvømning for herrer, 200 meter fly for damer og herrer, og så slutter vi af med 200 meter medley for damer og herrer. Jeg gør klar til løb nummer 28. Det er 100 meter rygsvømning for herrer.
har to heat. Ja, i første heat, der har vi to svømmer til start. Det er på bane nummer 4 fra Kvik Kastrup, Jakob Strunge Nissen. Og på bane nummer 5 fra AGF, Sofus Boldvig Balladone. Så fik vi første heat afsted her på 100 meter ryg. Der har vi altså Jakob og Sofus i vandet. Sofus' PR på distancen lyder på 57,93, og Jakobs lyder på 58,74. Og de ligger tæt her, hvor de kommer ved de første 50 meter. Det ser ud til, de ligger side om side. Sofus vender først, 28.02, og så har vi en vendetid til Jakob på 28.38. Og de ligger altså side om side her, hvor de går på de sidste 10 meter. Det ser altså ud til, at det bliver meget tæt mellem de to. Det ser ud til, at det bliver Jakob, der slår først ind. Jakob 57.65, og altså en flot PR til Jakob. Tiden til Sofus 57.87, også PR til ham. Vi gør klar til heat nummer 2 på bane nummer 3 fra Birkerød, Lukas Dam Brænder. På bane nummer 4 fra Helsingør, Niklas Østmann Pedersen. Og på bane nummer 5 fra AGF, Kasper Jonsen. I heatet her har vi altså på bane 4 Niklas. Han svømmede også 50 meter ryg i går. I flot tid, 25.87, svømmede Niklas i 50 meter på i går. Niklas' PR her på 100 meter lyder på 57.15. Oh,
Og det ser altså også ud til, at det er Niklas, der har lagt sig i front her ved de første 50 meter. Vinder først 27-45, så har vi en vendetid til Lukas på 28-14. Og så har vi Kasper ude i 28-44. Og det er altså også Niklas, der trækker fra her, hvor de går mod de sidste 7 meter. Hans PR er altså 57-15, bliver 56-73 til Niklas. Så har vi en tid på Lukas, 77-70, og en tid til Kasper på 59-67. Så skal vi til at gøre klar til løb nummer 29. Det er 200 meter butterfly for damer. Vi har et enkelt heat med 3 svømmere til start. På bane nummer 3 fra Søllerød, Marina Heller Hansen. På bane nummer 4 fra Holstebro, Helena Rosendahl Bak. Og på bane nummer 5 fra Kvik Kastrup, Regitze Gård. Så fik vi altså pigerne afsted her på 200 meter butterfly, og vi har altså Helena fra Holstebro på bane nummer 4. Svømmede jo altså under kravtiden til EM på 1500 meter fri i fredags. Og det er spændende at se, hvad Helena kan gøre på den her 200 meter butterfly. Har tidligere svømmet 2.10.17 på distancen. Kravtiden til EM lyder på 2.10.36. Så har vi altså en OL-kravtid, der lyder på 2.08.43. Det er også Helena, der vender først. Vinder i 30-30, og så har vi en spektid til Marina på 31-14, og Regitze ude i 31-88. Regitze, hun er udtaget til bruttotruppen frem mod OL 2024, netop på den her distance. Så er altså også en favorit på sinde. Og det er da altså også Helena, der har lagt sig klart i front her, hvor hun nærmer sig de første 100 meter. Ligger ud i 1.03.73. Fletter den sidste 50 meter på 33.43. Så har vi Regitze ud i 1.07.65. Og Marina 1.08.22. Regitzes PR her på langbane lyder på 2.12.97. Og så har vi altså en PR på Marina, der lyder på 2.13.62. Så har vi altså Helena nede ved de 150 meter, splitter den sidste 50 meter på 34.3. Skal altså hjem omkring 32 for at gå under kravtiden til EM. Det lyder altså på 2.10.36. Så Helena skal sætte tempoet noget op her på den sidste 50 meter. Helenas PR lyder altså på 2.10.17. Og kravtiden til EM er altså 2.10.36. Det kommer til lige at blive lidt over den tid. Vi har en tid til Helena på 2.12.43. Og så har vi altså Regitze, der kommer her på bane nummer 5. Hendes PR er altså 2.12.97. Vi får en tid til Regitze. 2.21.94. Så har vi altså Marina 2.32.45. Og vi skal til at gøre klar til løb nummer 30. Det er 200 meter butterfly for herrer. Vi har et enkelt heat med 3 svømmere til start. På bane nummer 3 fra Esbjerg, Jakob Mose. På bane nummer 4 fra Aalborg, Victor B. Romer.
Og på bane nummer 5 fra Vejle, Andreas Hansen. Så fik vi de tre herresvømmere sendt afsted, og det var netop de her tre herresvømmere, der delte medaljerne mellem sig ved DM Kortbane i Helsingør i december. Der var det altså Victor, der tog sig af guldet ved den lejlighed. Der blev til en sølvmedalje til Andreas, og bronzen, det var altså Jakob, der tog sig af den. Så altså pt. De tre bedste danske herresvømmere på den her distance. Victor er jo indehaver af den danske rekord på distancen, lyder på 1.54.47, og det er også Victor, der ligger hurtigst ud, 27.91. Og så har vi altså Andreas ude i 28.05, mens Jakob vinder i 28.97. Kravtiden til EM på distancen her lyder på 1.58.23, og så har vi en OL-kravtid på 1.56.48. Og her hvor de nærmer sig de første 100 meter, der er det altså Victor, der har lagt sig i front, men Andreas hænger godt på. Victor vinger i 59.44, og Andreas lige over minuttet 1.00.30. Og så har vi altså en vendetid til Jakob på 1.01.93. Da Victor han satte sin danske rekord tilbage i 15, der var han altså ude i 54.75, altså en noget hurtigere udlæg, end vi ser her til morgen. Andreas' PR på distancen her på langbane lyder på 2.05.99, og så har vi en PR til Jakob på 2.09.02. Det er altså de tider, drengene skal svømme efter. Det er fortsat Victor, der vender først. Splitter den sidste 50 meter på 31.93. Andreas 33.61 på den tredje 50 meter, og Jakob 34.20. Og nu er det altså også Victor, der trækker fra. Men også Andreas ser ud til at have lidt at skyde med her til sidst. Der er fortsat god energi på Andreas. Ingen tvivl om, at Victor kommer først. Men Andreas har god fart på til sidst. Tiden til Victor 2.03.30. Og så har vi en tid til Andreas 2.06.60. Så får vi en tid til Jakob 2.11.25. Iskold og brandvarm på samme tid. Jeg ved, hun kan lide mig, fordi jeg er anderledes. Du siger, jeg er ikke den eneste ene, der prøver at være den eneste ene. Men du ved, jeg har noget, du ikke får for nogen andre. Vi skal til at gøre klar til løb nummer 31. Det er 200 meter medley for damer. Vi har et enkelt heat med tre svømmere til start. På bane nummer 3 fra Gladsaxe, Amalie Mikkelsen. På bane nummer 4 fra Hovedstaden, Maria Grant. Og på bane nummer 5, Ragnhild Kastrup, Sofie Hansen. Så fik vi pigerne godt afsted. Hurtigst PR de tre. Det er altså Maria på bane nummer 4. Hendes PR lyder på 2.16.70. Skal vi kigge mod kravtider i det her løb, så hedder kravtiden til EM 2.14.55. Der skal altså være en væsentlig forbedring af de personlige tider, hvis vi skal derned. De første 50 meter, der er det altså Amalie Mikkelsen, der er hurtigst ude, er også en habil flysvømmer. 29.25 er Amalie ude i. Her har vi Sofie Hansen ude i 30.00 og Maria 30.10. Sige til sammenligning, da Maria satte sin personlige rekord på de 2.16, der var hun ude i 29.16.
Og her hvor vi går mod 100 meter, der er det altså Sofie, der svømmer sig op. Kommer til at vende først. Svømmer 36-0 på rygcrawlen. Og der har vi så altså en tid til Amalie på 37-5 og en tid til Maria på 38-4. Vi vender i 1-0-6-0-2. There's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Her hvor pigerne nærmer sig 150 meter, der er det altså fortsat på bane nummer 5. Sofie, der ligger i front. Svømmer de 50 meter bryst på 41-5. Har vi altså Maria på 41-3 og Amalie på 43-6. Så er det altså hjemturen på crawl. Sofies personlige rekord på distancen lyder på 2:18:93. Det er altså den tid, Sofie svømmer mod. Og det er altså Sofie, der holder hjem. Det bliver en tid over PR. Tiden til Sofie 2:20:78. Tiden til Maria 2:22:12. Og så har vi altså en tid til Amalie 2:25:74. Vi skal til at gøre klar til formiddagens sidste løb. Det er løb nummer 32. Det er 200 meter med de for herrer. Vi har et enkelt heat. Og på bane nummer 3 fra Allerød, Arthur Dahlén Ellegaard. På bane nummer 4 fra Gentofte, Lukas Bro Strøbæk. På bane nummer 5 fra Kvikkastrup, Jakob M. Jørgensen. Og på bane nummer 6 fra Hovedstaden, Valdemar Brønds. Stopping us right now. Så fik vi sidste heat i vandet. På bane nummer 4, der har vi Lukas Bro Strøbæk, er udtaget til OL Brutotruppen frem mod 2024, netop på den her distance. Så altså spændende at se, hvad Lukas kan levere i dag på den. Vi har en EM-kravtid på distancen, der lyder 2:01:47. Lukas' PR på langbane er 2:03:82. Her ved de første 50 meter, der er det altså Arthur Dahlén, der vender først, 26:92, og så har vi altså Valdemar Brønds ude i 27:49. Lukas ude i 27:51, og Jakob 27:59. Jeg kan sige, at da Lukas han satte sin personlige rekord, der var han ude i 27:13, så altså en smule langsommere end den. Det ser altså ud til, det er Arthur på bane nummer 3, der ligger godt fra land. Han har også været godt svømmende ved det her stævne. Kommer til at vende klart først. 58:26 vender Arthur i. Svømmer de 50 ryg på 31:3. Så har vi altså Jakob, der svømmer sig op. Svømmer 33:8 på rygcrawlen. Og så har vi Lukas 34:1 og 34:2 til Valdemar. Men det er altså Arthur, der ligger godt fra land. Lad os se, om han kan holde den hjem. Arthurs personlige rekord her på langbane lyder på 2:04:48. Så har vi altså Arthur, der vender her til de sidste 50 meter. 2:38:2 på brystsvømningen. Og det er altså fortsat Jakob Jørgensen, der vender to, og 1:38:08 er vendetiden til Jakob. Det ser altså ud til, at Arthur han holder hjem. Jakobs personlige rekord lyder på 2:04:10. Det er altså de tider, drengene skal svømme efter. Kommer til at se tider over de tider. Lad os se i eftermiddag, om vi har noget mere. Tiden til Arthur, den bliver 2:06:49. Så har vi en tid til Jakob, 2:08:71. Lukas, 2:09:91. Og så har vi en tid til Valdemar, 2:12:28.
Og jeg får at vide, at løbet er godkendt, og det betyder, at vi er færdige med formiddagens indledende heat. Vi skal til at runde af for i dag. Status her fra formiddagen er, at vi har fået en enkelt svømmer mere under kravtiden frem mod EM. Det var Signe Bro på 100 meter fri, og hun var blot 33 hundrededel fra OL-kravtiden. Så lad os håbe, at Signe har lidt mere at give af i aftenens finale. Det bliver spændende at se. Vi blænder op for finalerne, når klokken er 17.00 på gensyn. Gangnam Style.